Jeg hedder Dennis Nielsen, og jeg er 26 år gammel. Jeg arbejder i Supervest som slagtermester. Det har jeg gjort i 3 måneder. Jeg har startet min uddannelse som 16-årig, og så var jeg ude i 2005. Og derefter så har jeg altid arbejdet som slagter. Uddannelsen som helhed, det foregår sådan, at man starter på Aarhus Tekniske Skole, hvis man bor i nærheden af Aarhus. Uddannelsesløbet er bare 20 uger som start, som grundforløb, hvorefter man kommer ud i nogle praktikpladser, hvis man har fået sådan en. Og derefter så tager man en uddannelse, som varer 3,5 år, fordelt på henholdsvis praktik på uddannelse og skolepraktik. Som tiden er lige nu, så ja, så skal jeg have job som slagter altid. Det kan være, at der sker nogle familiære ting, som gør, at man måske nødvendigvis ikke kan være slagter resten af sit liv. Det er meget fysisk hårdt krævende, så det er sådan med lige at få det hele til at gå op i en høje. Inden for butikslagterbranchen, der har man forskellige ansvarsområder. Og inden for mit ansvarsområde som slagtermester i en afdeling i supermarked, der har jeg det overordnede ansvar for, at hele afdelingen kører som helhed. Og det er både pålægsafdelingen, og det er delikatesseafdelingen, og det er slagterafdelingen. Det er et stort ansvar at have. Det er både rent fødevaresikkerhedsmæssigt og kvalitetsmæssigt. Og så skal man jo også sørge for, at kunderne får de bedste varer, hver gang de køber fra. Løn som butikslagter er meget svingende. Det er, har meget at gøre med, om hvor meget erfaring man har, og hvor stor viden man har inden for faget. Men selve grundlønnen er vel 23.000 kroner. Men jeg vil sige, at man får en bred viden omkring, hvordan man behandler fødevarer, og hvordan man tilbereder fødevarer, såsom tilbehør og vin og oste og pålæg, og der er en masse baggrundsviden omkring, hvordan, hvad det vil sige at være slagter.